Der var lagt op til fest og farver, da BSF lørdag eftermiddag hjemme tog imod OB. BSF og Denne Conti havde i ugens løb valgt at gå hver til sit, hvilket betød, at den tidligere assistenttræner Jesper Storgård er blevet forfremmet til cheftræner sæsonen ud. Der var ikke gået mange minutter, før BSF bragte sig foran. Det var den lynhurtige angriber Julian Novak, der omsatte en løs chance til BSF-føring. Det var primært på dødbolde som denne, at OB for alvor blev farlig. Lad det være sagt med det samme, det var BSF, der var det mest toneangivende mandskab. Her er det hjemmeholdets midtbanedynamo Louise Christiansen, der forsøger sig for distancen. Endnu mere BSF, flot opspil og endnu et skudforsøg for distancen. Denne gang er det Simon Rydahl, der forsøger sig. Men vi skulle få endnu mere at se til Rydahl senere i opgøret. Hjemmeholdet var utroligt gode i deres kombinationsspil. Her er det flot opspil, og det er en chance, som Louise Christiansen nok burde have omsat til scoring. Dødboldene var fynboerne dog stadig farlige på. Her er det Line Munk, der tester hjemmeholdets keeper, Anna Olsen, som opererer til hjørne. Det efterfølgende hjørnspark giver endnu en god mulighed til OB, men skarpheden og det afgørende held var ikke med rækkens bundhold. Endnu en gang BSF i angreb, Julen Novak bliver taklet, men bolden falder ud til Rydahl, og efter et fikst træk sender hun lederkuglen i nettet og udbygger føringen. Et mål, som Grina Munk i OB-målet nok må tage på sin kamp. 2-0 til hjemmeholdet ved pausen. Anden halvleg starter som første halvleg forløb, BSF i teten. Her er det en god frisbakskombination, som giver Louise Christiansen en god mulighed for distancen. Men OB kom på tavlen fuldstændig ud af ingenting for Majbrit Henningsen, reduceret for fynboerne. Og lige efter scoringen er Henningsen igen på spil, men Anna Olsen i BSF-målet får afværet. BSF faldt i niveau i anden halvleg, men kommer alligevel frem til et par muligheder. Her er det Simone Johansen, som forsøger sig fra en meget spids vinkel. Og til slut er OB lige ved at stjæle point med hjem til Fyn, men Anna Mortensen når lige akkurat ikke frem til indlægget. Dermed kunne BSF trække sig sejrtrit ud af opgøret med en sejr på 2-1.